Det der gør, nogle gange kan gøre Vadehavet sådan lidt udfordrende og lidt farligt, det er de her skift i tidevand. Området her, der kan være et skift i tidevand fra ebbe til høje til ebbe til blød gris i 85. Så skal det ikke være højere, hvis man ikke.